Hej og velkommen. I dag er det bare lige mig, der lige vil fortælle noget. Fordi mig og Rasmus, vi har ikke haft tid sammen til at sige det her. Men det jeg gerne vil sige, vi har haft et par kommentarer, hvor vi gerne, hvor I dværgkrisen derude, gerne vil spille med os på en video. Og det har I selvfølgelig lov til, bare I skriver til os først, og så kan vi finde ud af det, og vi får jeres Skype-navn, hvis I har det. Så det kunne være ret cool, hvis I gad at spille med os et par gange ind på en server. Noget survival, noget Hunger Games, noget, ja, alt muligt. Ui! Ja. Det var egentlig bare det, jeg ville sige, og håber, I kan lide den her video, på grund af, det var egentlig bare det, jeg gerne ville fortælle, bare lige hurtigt. Men, ja, det var bare sådan sikkert det, jeg ville sige. Så, se senere, dværgkrise, og fortsæt god dværgkrisedag.